Så vloggen, og velkommen til den her video. In today's episode of Snipper Nation, der er Michelle kommet ud til Silvia, og vi skal på fotoshoot. Vi har fået en rimelig sådan speciel bil med på fotoshoot. Hjulspænd. Jeg skal nok se på, inden jeg tager ud af på vejen. Ja, du skal nok lige have set på, inden vi køber vejen, jo. Det må man ikke, jo. Men endnu en gang, der er det vores makker Simon Rix. Jeg tror, vi skal den vej. Der er det vores makker Simon Rix, der skal tage billeder. Så det skal jo nok blive godt. Han er jo sindssygt dygtig. Og så har vi også lige fået skudt nogle billeder af Silvia ind her. Dem har vi jo ikke så mange af. Jeg tror ikke, I kan se bilen endnu. Så der må I vente. Jeg kan afsløre så meget, at det er den eneste, der er i Danmark. Kan man ikke godt det? Jo, det kan man godt. Så det er jo meget godt. Så ja, så har jeg lidt problemer med, og jeg har ikke nok plads på min telefon til at redigere videoerne, fordi jeg redigerer overalt på mobilen, selvom jeg burde gøre det på en computer. Så måske skal jeg investere i computeren snart. Ja. Flere penge. Og så kan jeg afsløre, at vi har købt bodykit til Silviane. Både til S13 og S14. Så det skal nok blive sejt. Det skal vi nok få en sej save ud af. Men ja, jeg tænker bare, at vi opdaterer. Så følg med. Så vloggen, nu vi skulle komme noget til noget middelfart her. Der er lige nogle seje huse i baggrunden til fotoshoot her. Prøv lige at se en vogn. Hvad så var Mazda RX-7 Whiteside. Den er så hjernedød bred. Det er fuldstændig hjernedød der. Og så har den sådan en sindssyg farve. Jeg ved ikke om I kan fange den. Der er sådan en rainbow farve. Det er fuldstændig hjernedød. Der kan man ikke. Det niveau der er man ikke helt med på. Så fed en bil. Det er helt vildt. Og der kommer fotografen om selv. Wow. Hvad så, Simon? Hvad tænker du? Det er sejt. Hvad er godt? Ja, vi tænker i hvert fald, at vi opdaterer, når Simon han lige har valgt, hvordan vi skal parkere. Så blev det. Det var sgu Silvian, der skulle tage billeder af først der. Wow. Ja. Det er lidt bad. Det kan da et eller andet, tror jeg. Det tror jeg i hvert fald. Det må jeg nok sige, var. Der er den lidt sej. Den er ikke lige så sej som det dernede. Det er altså lidt. Oh my god. Det kan det da ikke være med. Ægte drømmebil. Det bliver thumbnail. Vi lader 7 med på fotoshoot. Det kan da lande. Og det ser ret sejt ud det der. Så det kan da godt nok. Men vi opdaterer. Så fik Simon taget billeder af min. Så er det sgu Ericssons tur. Lad os se. Det er ærgerligt, at kameraet ikke kan fange farven i virkeligheden. Den er virkelig sindssyg. Det er helt vildt. Den er regnbuefarve. Lige nu i hvert fald. Ja, lige præcis. Lige bare igen. Du skal dreje noget før. Prøv at se en bil. Du skal dreje noget før. Du skal dreje før. Den er så sindssyg regnbuefarve. Ja, det er bare en fed bil. Så fed en bil. Så bred også. Det er sgu ærgerligt, at vi ikke kan fange den farve her på kameraet. Det vil have været lidt sejt. Nå. Er det godt der? Jeg kan bare se det. Den farve det er godt. Den er ikke helt sindssyg. Den er så sindssyg virkelig. Jeg har slet ikke fanget det på mit kamera, så jeg tvivler på, at du kan. Men det er en nem bil at tage billeder af i hvert fald, fordi den sidder sindssygt ud på alle vinkler. Så det er da meget godt til dig. Hold kæft, hvor den vild. Nå. Så det skal nok blive sejt. Så er vi bare lige sådan en chill dag ude ved fotoshoot med drengene her. Se om vi kan finde nogle sejsteder. Lige nu er vi i Middelfart. Ingen idé. Det ser sejt ud med de huse der, men solen står lidt sådan træls. Så det er ikke så sejt. Men altså, det der, det får mig lyst til at virkelig gejle mine biler. Men jeg har heldigvis købt bodykit til både den der og S14'eren. Så det venter vi bare på at komme hjem.
så skal de sgu nok blive seje, tror jeg. S14'eren, det har været sejt sammen med den der, fordi de er sådan meget sammen nymoderne stil noget. Men ja, endnu en gang mesterfotografen der er i gang. Verdens dyre kamera, skal vi se. Nå, nu vi skulle fundet et andet spot der med nogle seje bygninger. Sådan noget, halløjse noget. Men altså, jeg er virkelig forelsket. Lad os se, hvor fed den er. Er det mig nu? Hvorhen din skal være. Skal jeg køre min væk, eller hvad? Jeg kører bare herover, så eller hvad? Sådan er hans. Jeg skal lige vurdere, hvor er hans hen. Om du er flytte. Så... Det kan være samme baggrund på hans. Så det er jo godt nok. Nu diskuterer vi så lige, hvor jeg skal holde. Jeg ved bare, at jeg efterhånden er virkelig sulten. Så det er det, jeg kan vurdere. Så for satan. Så holder den bare der og ser grim ud og grimmer sig. Den er den. Den kan vi ikke få nok af. Wow. Wow. Er det godt der? Det er i hvert fald en rød bil. Okay. Nej, den er lilla. Så det kan da nok et eller andet. Ja. Det bliver godt, hva'? Det er pisse godt. Det håber vi i hvert fald. Jeg ved bare, at vi snart skal med, fordi at Snipper Nation, han er hangry snart. Skriv lige i kommentaren, hvad I synes om sådan noget her. Skyline X7. Det er min drømmebil, det her. Det har jeg altid drømt om at eje, men altid været for fattig til at købe. Det kan et eller andet. Det kan det virkelig. Så står de bare derinde og så snakker. Men det er helt sindssygt, hvor mange farver den har i det der rainbow color der. Det er vi bare desværre ikke fange. Så sådan er det. Så har vi også fået nogle Hondaer med herude. Shout out to all the Honda ejers. Det er... se, der er et Honda logo. Prøv at se. Det er sgu en Honda. Hvad siger I så? Jamen det er da lige det godt. Der er et Honda logo ude foran. Hvad så? Ja. Kører fandme også som Honda ejer. Ind i alting. Det eneste der mangler, det er at smide en olieplet fra V-checken. Hvad så? Prøv lige at se her. Friends and Cars. Thumbnail, et eller andet. Det kunne godt være en thumbnail der. Det bliver det nok. Hvad så? Kan den køre ind i mig? Det er den ikke glad for. Det kan da også et eller andet, tror jeg. Men jeg tænker bare, at vi opdaterer, når vi kører herfra. Og så ser vi, hvad fanden vi finder på. Nå, vloggen. Vi har sgu været ude at spise. Så nu er vi kommet bare i aktion og skulle tage hjem. Han kan ikke lige med at spise. Det bliver også sent, når han skal hele vejen tilbage. Men vi fandt lige, Simon vil rigtig gerne have en parkeringskælder her. P-hus. Hvad fanden man nu end kalder det. Så nu er vi her. Han sidder heroppe. Og bilen så der. Så det kan vel også en eller anden, tror jeg. Jeg ved det ikke. Det finder vi ud af, når der billederne engang kommer. Men ja, hvis I skal tage billeder, så skriv til Simon. Han er mega fin og mega åben, og det koster næsten ikke noget. Så billige billeder i bedste kvalitet og det fedeste kvalitet, så skriv det endelig til ham, hvis vi har taget billeder. Er der langt ned her. Det vil sgu nok koste et kamera at tabe det her. Kan man vel sige. Men jeg har sgu aldrig sådan rigtig været nede i den by her i Middelfart her. Jeg bor endda på Fyn. Og 20 minutter væk herfra, så det giver jo ingen mening, at alt er her. Der er sgu da mange meget pænt hernede. Sgu utroligt, må man nok sige. Hold lige en klam Sirocco. Plejer der at holde folk hernede? Ja, det kan man da godt se. Der er i hvert fald blevet ladt nogle spinhjulsspor dernede. Det kan ikke noget. Det er simpelthen sådan, folk de respekterer tingene til dags, var. Men ja, en dag med billeder, så
En lille hyggevlog, så vi har et eller andet at filme og et eller andet at poste. Det er vel også okay. Jeg har fået merch fra Bankrupt, så det er meget sejt. Ægte JDM. Michelle har fået grimme shorts på. Ja. De er virkelig grimme. Ja, det var meget varmt. Jeg synes, de er grimme, så... Men jeg gad ikke have lange bukser på. Nej. Er det godt til dig? Det var ikke så godt. Så er der Honda her også. Okay, undskyld. Jeg kan altså virkelig godt lide Honda. Det er bare sjov, så I må ikke tage det seriøst. Jeg er faktisk ved at købe en Honda selv, så det er ikke fordi jeg hader jer. Jeg elsker jer faktisk, men det er sjovt om op. Nå, vloggen, nu vi skulle komme hjem. Jeg ved ikke om jeg opdaterer det, men jeg har fået en ny hjul på driftbilen. Det er der et eller andet, tror jeg. Ja, den står lige og køler af. Den har fået lidt tæsk. Michelle har tævet den lidt. Så det er godt til en. Simon han står lige og sjavler over 14'eren. Det er bare fint. Den er lidt støvet. Men ellers er den sgu meget god. Ja. Bortset lige fra forkofangeren, den er ikke så god. Prøv lige at se nogle billeder vi fik taget af Branis. Jeg har besluttet mig for, at jeg har fortrudt, at jeg har givet folk billederne. Fordi at nu køber jeg en mappe, hvor jeg lægger billederne i. Så det var min fejl, sådan det. Så nu må jeg tage en masse nye billeder. Men med den bump, der tænker jeg bare, at vi siger tusind tak, fordi I har set med. Smid lige et like og subscribe til kanalen, det hjælper en hel del. Ja, endnu en dag med Japser. Der går noget tid før vi får noget Bimmer-content, fordi jeg har afleveret pladerne på den. Så ja. Planen med Copain, det bliver sgu nok bare, at det bliver en fuld ud showbil. Så ja, sgu ingen grund til at rigtig køre den. Den der var slet sjovere, må jeg nok indrømme. Men nej, det like, subscribe, og ses vi i næste video. Feel me? I might sip out this bottle until it get hollow. Shit, I might sip out this bottle, just drowning my sorrows. Drowning my sorrows, be better tomorrow. Cause these broken dreams is as hard as it gets. My nigga died at only 25. I'm thanking God for letting me see in 26. Shit. Real shit, nigga. Nigga, that's real shit.